det er spy og madder, som jeg lige har friseret af. Og den er fuld af spy over det hele. Jeg har lige fået den ind, og den er iskold, iskold. Det jeg gør nu, det er, at jeg putter masser af termosin i øjnene på den. Og så tager jeg altså en ny kam, fordi prøv at se her. Alt det her, det er spy, og det hele, det skal af. Alt skal af. Det kan ikke nytte noget, man bare glemmer én spy, for én spy, det bliver til en madk. Nu putter jeg lige termosin i øjet igen. Og så har jeg nogle vatpinde, som jeg har fået ved dyrlægen. Nogle tynde, fine vatpinde, så jeg kan få noget af alt det her ud af øjet på den. Nu skyller jeg lige den her. Og alt det her, det ligger jeg ned i vasken. Det er spy. Det er spy, der ikke er klækket endnu. Det jeg gør, det er simpelthen, jeg friserer alt det, jeg kan af med tætte kamme. Og så har jeg nogle tandbørster, som jeg også bruger. Men det, der er problemet med den lille fyr her, det er, at den er våd også, fordi det regner. Og regn, det er ikke så godt. Det er faktisk nemmere at få spyen af, når jeg... her sidder også en ordentlig kage. Og her er de ved at lave hul. Og så tager jeg min tandbørste. Og simpelthen friserer. Nu renser jeg dens øjne, fordi øjnene er fulde af madder. Og jeg tager sådan en vatpind, og så kører jeg lige så stille. Så tager jeg en ny vatpind. Det kan ikke noget at stå og køre med de der madder, jeg har fået ud. Jeg tager en ny vatpind. Og kører, så jeg kan få alle de madder, lede madder ud. Og det jeg gør til allersidst, når jeg er færdig med det her, og fået alle de madker ud af øjnene på dem, så finjusterer jeg simpelthen pindsvinen med min pincet. Jeg tager min pincet, og så står jeg simpelthen og piller hver enkelt madker af. Men den her, den har så meget spy stadigvæk, og så mange madker, og de er simpelthen spredt over det hele. Prøv lige at se øret her. Prøv lige at filme tæt på øret. Ja. Hele øret, det vrimler med madker. Prøv at se her. Mm. Alt det her, det madker, madker, madker. Jeg kan kun gøre det, at jeg putter masser af termosin i øret på den. Og så er det bare pille. Alle de madker ud. Man skal selvfølgelig også passe på, at man ikke skubber dem længere ned i øret. Så her. Jeg tager lige den anden ende af vatpinden. Ej, se hvor det rimler. Det var jo skrækkeligt, som hun er levet til. Mange timers arbejde, men det er det hele værd. Og så kig altid godt efter. Mellem benene, ned i tissekonen, ned i rumpen. Det er en lille dreng, ham her. Er der madker i numsen, så sætter man en sprøjtespids på, og så putter man den lige så forsigtigt op i numsen. Og så putter man termosin op i numsen på den. Og jeg sparer altså ikke på termosinen, fordi det er det eneste måde at få dem ud på. Og så vil jeg lige putte termosin i det øre her. Det er selvfølgelig også angrebet. Hvor de sidder der også i kære. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg putter ham lige så stille i et lunkenbad. Og så vil jeg simpelthen prøve at få noget af alt det spy af, som simpelthen er så vådt, så det næsten ikke er til at få af. Jeg bruger noget hundeshampoo, eller børneshampoo, noget mild shampoo. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager noget termosin, og så putter jeg altså simpelthen termosin i munden på ham. Så jeg giver ham altså lige lidt at drikke, og selvom han synker nogle af de madker, så sker der ikke så meget ved det, fordi Kirsten siger, at mavesyren slår den i det. Nu vil jeg altså skynde mig at have nogle af alle de madker af ham.
Nu putter jeg ham lige så stille ned i badet. Det er sådan lige varmt nok. Det er lige det varmeste. Jeg skal passe på, at det ikke er for varmt, for hans kropstemperatur, den er kold. Så det skal kun lige være lidt varmere, end han er. Og så vil jeg simpelthen prøve at få så meget af, som jeg nu kan, mens han er her i badet. Nu prøver jeg at tage så meget af, som jeg kan, mens han er her. Og så er det ellers bare pille i flere timer. Prøv at se, hvordan madbånd de... Åh, her. Jamen, du er da også frygtelig angrebet, lille fyr. Og noget, der er vigtigt, det er, når I har lagt ham i en kur og varmt ham op, og I tror, I har fjernet det hele, så tag ham op efter en time, halv time, og så kig igen, fordi det er så nemt at overse noget. Det jeg gør nu, det er sådan for at vise, hvordan man gør i tør tilstand. Og så vil jeg lige vise et hul her, som madgården de har lavet. Der. Og nu smører jeg termosin i, der er et lille hul. Og så vil jeg ellers, det jeg gør nu, nu er han ved at være tør, og han har fået lidt at drikke, og han er ved at komme sig. Men mens han stadigvæk er lidt, og jeg varmer ham i min hånd ind imellem, fordi han er jo også iskold, at jeg vil ligge ude i det regnvejr og fuld af spy og madikker. Nu går jeg ham systematisk efter, om der er flere spy, om der er flere madikker, og det skulle ikke undre mig, om jeg støder på noget stadigvæk. Det kan man faktisk og se, han klør sig, så et eller andet sted er der noget. Han har været frygtelig saneret af det her. Nu vender ham lige om på den anden side, og det er simpelthen fordi, jeg ved, jeg har stået og arbejdet med ham i et par timer, siden vi filmede første gang. Og det er for at vise jer nogle huller, der er blevet lavet på ham af madikkerne. De kan simpelthen lave frygtelige ravager, og de var på vej op i hans tandkød, op mellem hans fortænder, og begyndte at lave huller op til næsen. Men her kan I se et stort hul. Og det er simpelthen madikkerne, der har lavet det hul der. Hullet er der. Nu putter jeg lige for anden gang termosin i, hvis det skulle gemme sig stadigvæk en madikker. Man ved sgu aldrig med de madikker. Og så er der et hul mere opdaget jeg heroppe. Så han har tre huller. Her er også et hul. Det er også noget madikkerne, de har lavet. Og jeg har puttet termosin i en gang. Nu putter jeg termosin i igen. Fordi det skal jo også læses det her nu. Men jeg børster ham godt igennem, og så vil jeg give ham noget at drikke. Nu kigger jeg lige det øje her efter igen. Det øje her er jeg lidt i tvivl om, men jeg tror, det kommer, så det ligger dernede bagved. Men jeg kan se, at han har et lille hul på hornhinden. Og det er madikkerne, der har lavet det. Nu smører jeg lige en ekstra gang med termosin. Øre igennem en gang til. Og selvom jeg har smurt en gang, så smører jeg altså lige en gang mere. Jeg kan ikke se mere. Og jeg er altså lige ved at tro, efter de her 2,5 times arbejde, at jeg har fået det hele væk. Så der var lige... Og det er for at vise, hvordan det kan snyde. Prøv en gang at se... Her sidder hans by. Og derfor er det så godt, når han er ved at være tør. Her sidder en madik. Der. Jeg skyller den lige af i noget kogt vand med sæbe. Fordi mine remedier, de skal jo hele tiden være rene. Så jeg ikke bare står og spreder det hele rundt. Nej, det behøver ikke være steril. Bare det er rent, og bare man får det spy af, som man har taget. Jeg står her med håndklæder, og det er altså anden hold håndklæder, jeg bruger. Og det er simpelthen, fordi det første hold, det var simpelthen fuld af spy og madikker. Og så vil jeg bare sige held og lykke til jer alle sammen, og håber, at I vil blive lige så grebet af det, som jeg er, og så mange andre plejer er, for vi er med til at redde en gammel dyreart.